var min fødselsdag onsdags, så vi holder fødselsdag i dag. Nu er lørdag. Jeg er herude, fordi jeg vil vise jer drikkevaren, vi skal have i dag. Der er en lille Lise. Og noget sodavand. Det skal der jo være. Og nogle små drikke. Så går vi indenfor. Der har vi nogle vinduer. Hvis nogen gerne vil være sunde. Spis det, i stedet for at spise noget slik. Så har vi nogle lækre chokolader. Og så har vi noget andet chokolade her. Her. Det mærker der. Og vi har sandwich med kød i og sådan noget, og noget dressing, pølsehorn og fødselsdagsflag. Nu væltede det. Og vi har nogle kager, som min mor har bagt. Det smager lidt godt. Det smager ret godt, men der er måske lidt for meget kokos i, synes jeg. Det var så alt for i dag. I får mere at vide senere.